Velkommen tilbage. Her sidder vi så endnu en gang i vores live-studie for Falconer Center til Kropssind og Åndvæsen. Og nu har vi fået besøg af Tove Kofod. Velkommen til. Tak skal du have. Vi skal snakke lidt om dig som person og din uddannelse som klevant, og du er jo også selvfølgelig klevant-vejleder selv. Ja. Hvis du starter lige med at fortælle lidt om dig selv. Hvem er du, og hvad er din baggrund for at arbejde med det her? Ja, altså jeg har mediteret i sindssygt mange år. Det startede jeg nok med i midt 80'erne, og så i 91 mødte jeg min mand, som har healerskolen. Og så skulle jeg lige finde ud af, hvad det var egentlig, han lavede. Og så tog jeg hans uddannelse. Og igen primært bare lige for at finde ud af, hvad går manden og laver. Og så fandt jeg ud af, hvad det egentlig var, jeg havde gået og gjort hele mit liv. Så det var min klaverjante evner primært, som jeg synes var interessante. Og så da jeg tilbage i 91, begyndte jeg så at bruge dem. Starte med noget meditation og lave personlige meditationer og personlig rådgivning. Og så har jeg arbejdet sideløbende med det. Så i 2001 blev jeg fuldtids klaverjant, havde mit fuldtids eget firma. Og så har jeg arbejdet med klaverjance siden, og så i 2009, der havde sådan jeg synes der manglede lidt i forhold til de uddannelser der var af udbud i forhold til klaverjance. Så der startede jeg en klaverjant uddannelse. Det er sådan en korte, sådan rent privat, så har jeg 3 voksne sønner. Ja. Og en dejlig mand. Skønt. Ja, det kan ikke. Jeg vil sige, hvis man kommer i kredse omkring det spirituelle, så har næsten alle jo også hørt om dig og din mand. Altså jeres navne klinger. Det, vi har jo været inde i fjernsyn nogle gange, ikke? Fornemmelse for mor, der har jeg været med i alle sæsoner, ikke? Ja. Som jo var dybt spændende, fordi man blev udfordret. Det er jo ikke noget, man sidder og laver hjemme i sin klinik hver dag, vel? så det har været fantastisk at være med til de udfordringer. Fantastisk. Hvis du sådan kan prøve for folk, der måske ikke har så meget forståelse for, hvordan klevance fungerer, og hvad det faktisk er, kan du så prøve at beskrive, hvordan du vil beskrive, hvad er klevance? Ja, klevance, det er, jamen jeg vil egentlig hellere sige, det er den måde, jeg arbejder på. Det er, at vi har alle sammen vores tanker og vores følelser i auraen. Den har de fleste hørt om. Og det er den, jeg som klaverjant kan gå ind og se tankemønstre, følelsesmønstre. Og som jeg plejer at sige til klienterne, bare rolig, jeg ser ikke alt, hvad du tænker og føler. Men der bliver poppet det op, som er vigtigt for klienten at få at vide lige nu. Og det er energier, der svinger højere end vores fysiske krop. Den svinger så lavt, så vi kan se den. De andre læmer, følelseslæme, tankelæme, svinger endnu hurtigere, så vi kan ikke se det med det blotte øje. Men som klaverjant kan man træne det op og komme ind og se og høre, hvad drejer det sig om her for den her person. Udover det, så har jeg hjælp af mine åndelige guider, som visker ting i øret på mig. Jeg vil sige, det er den korte version, det er at se energierne. Men mange tror så, når man er klaverjant, så ser man hele tiden. Men langt de fleste klaverjante, de ser, hører, fornemmer, bruger alle sanser. Og så er det sådan lidt forskelligt, hvad det er, der dukker op om det billede, det er nogle ord. Så selvom klaverjance betyder at se klart, så bruger langt de fleste alle sanser, når de går ind og kigger på et andet menneske. Ja, okay. Det er meget god måde at ligesom fortælle det på. Tak skal du. Du siger, at du har en uddannelse. Er det alle typer mennesker, der kan blive klevant og komme på din uddannelse? Ja, som udgangspunkt. hos mig, der skal man skal udfylde et ansøgningsskema, og så bliver man inviteret til en optagelsessamtale, hvis jeg kan se, der er et potentiale. Og til den optagelsessamtale, der kigger jeg på, hvad er dine evner, og kan de udvikles til noget genialt? Fordi det er kun, når det er, jeg kan se, at det kan blive udviklet til noget super godt, og man kan blive optaget på min skole. Man kan sige, der er mange, der spørger, om alle klaverjanter kan alle lære det. Jeg plejer at sammenligne det med klaver. Alle kan jo spille klaver. Man kan spille med 2 tangenter, eller man kan blive koncertpianist.
Og det er nøjagtigt det samme med klaverjance. Der er nogen, der bare skal sidde og hygge sig derhjemme med frikadellens flugt og plankeværket. Og så er der dem, der skal ud og være koncertpianister og hjælpe andre. Ja. Jeg har også blevet stillet det spørgsmål, når det nu er en gave, og man har det med sig, og hvorfor skal man så uddanne sig? Igen, hvis vi bliver sådan inden for musikkens verden, jamen, hvis du skal ind på en musikkonservatorium, så skal du virkelig kunne dit instrument. Mm. Og så bruger du så 7 år på at forfine dine teknikker. Ja. Og det er nøjagtigt det samme med klaverjance. Eller ikke nøjagtigt det samme, men det samme princip. Fordi det, der er vigtigt, det er, at man lærer at bruge sine evner på den rigtige måde. Man finder ud af, hvad er det egentlig for noget, jeg har med at gøre? Og allervigtigst, at man passer på sine klienter. Så på min uddannelse bruger jeg meget tid på personlig udvikling, så folk kommer igen med en dyb personlig udvikling. Fordi de skal vide, hvad er det egentlig, de indeholder, så de ikke sidder og lægger det over i klienten. Eller som minimum vide, hvad er det egentlig, jeg indeholder. Og så derfra lære at blive hjemme i sig selv. Og ikke gå rundt og være klaverjant alle mulige steder. Men det er man, når man arbejder, og når folk har bedt om det. Og ikke på alle mulige andre tidspunkter. Så der er mange ting, man skal have trænet igen, og der er jo mange retninger inden for klaverjance, som man også skal have trænet op. Hvor lang tid tager, sådan en uddannelse? Og hos mig, der tager den 1,5 år. Jeg mener, jeg er den længste uddannelse i Danmark. Det er 400 ja. Undervisningstimer. Og det var også en chat. Ja, der, man starter med første modul på 8 måneder, ja. Og så er der andet modul på 10 måneder. Ja. Første modul, vi træner, og så meget meditation, personlig udvikling, teori, og etik ikke mindst, ja. Kommunikation. Ja. Når vi så kommer hen til andet modul, så skal man have 50 klienter derhjemme. Og der bliver man evalueret efter hver enkelt klient, hvor deres prøveklienter de går ind på hjemmesiden og udfylder et skema, som jeg får. Ja. Og så skal kursisten skrive en evaluering af sig selv, okay. Så man bliver trænet i at forholde sig til sig selv og evaluere, var jeg god nok, hvad kunne jeg gøre bedre? Ja. Og når jeg så har fået deres evaluering, så får de så også klientens. Ja. I min uddannelse, der har jeg også evaluering op til 2 år efter uddannelsen. Så man ikke bare står der, når nu er klaveret. Okay. Jeg har haft alle de her trygge mennesker at være sammen med. Ja. Så er det egentlig, jeg skal starte en praksis op, hvordan gør jeg. Ja. Men så mødes vi hver 3. måned i gruppen, og så har man 3 individuelle, man kan bruge hen over 2 år. Ja. Men for lige at vende tilbage til uddannelsen på andet år, så går vi sådan ind i de dybere discipliner inden for klaverjance, kanalisering, trance, i den dur. Og så skal man lave et speciale, som også, jeg mener, er den ene skole, der kræver. Men det gør jeg ud fra, at jamen, man bliver uddannet til at være klaverjantvejleder, som er at se på mønstre og hjælpe folk til at komme videre. Der var en klient, der sagde til mig efter, så det var ligesom 6 til 8 psykologtimer, jeg har fået. Og det er det, de bliver uddannet til. Ja. Men så er det også afdøde kontakter, husrensning, alle de der andre discipliner, som vi har trænet. Og når man så kommer hen til speciale, så er der måske nogen, der tænker, at det der afdøde kontakter, det vil jeg godt gøre mig bedre til. Ja. Så laver man speciale i det. Og i speciale, der afleverer bliver man skriftlig speciale på 6-10 sider. Ja. Og i den, der skal man tage 2 forskellige teoretiske retninger ind på emnet. Hvis det er afdøde kontakt, så er det naturligt at sige, jeg kigger på døden. Ja. Hvad siger buddhismen om det? Hvad siger kristendommen? Ja. Okay. Jeg underviser i Martinus og teosofien. Ja. Og når jeg har det her speciale, så er det fordi, jeg er ikke interesseret i, at der kommer minitober ud af min uddannelse. Ja. Så folk bliver tvunget til at åbne øjnene, for der er noget andet end Martinus og teosofien. Og så kan de komme med deres egen mening, så må de selv forholde sig til, hvad synes de selv. Ja. Og i forhold, der skal de så have 12 klienter til specialet. Og der skal de eksperimentere. Og det vil sige, jeg lærer dem en måde at tage afdøde kontakt på. Ja. Men de bliver tvunget til, at de skal prøve nogle forskellige måder at gå ind til afdøde kontakt på. Så de finder lige præcis den, der passer til dem, og ikke den, der passer til Tokofu. Ja. Så det er sådan en frigørelsesproces også, og en åbning ud til verden. Det synes jeg er en fantastisk ting, ja, at det ligesom også bliver lagt lidt over til din elev selv til at prøve at skabe noget nyt, ja. Der passer dem. Lige præcis. Vi er jo forskellige. Det er jo det, vi er. Vi er jo forskellige alle. Ja. Og jeg opfordrer også til, at man kan finde nogle nye måder at bruge klaverjance på. Ja. Som det eksempel, jeg lige kan huske, der var en, hun lavede babyklaverjance. Okay. Og det vil sige, hun tog ud og snakkede med baby, eller gør. Ja.
når det her, den her baby ligger og græder, og mor og far de er ved at gå amok. Jamen, så tager hun ud og snakker med babyen, for man kan jo altid snakke med sjælen. Det er jo. Ja. Og så kunne hun sige, når man baby vil gerne ligge mere på højre side, eller hvad det nu er, ikke? Ej, hvor fantastisk. Ja. Ej, du må sige. Hørte om det var fedt, synes jeg. Ja. Og så er der dyreklaverance. Det er jo ikke nyt, det ved jeg. Men ja. Kit, som også er ude, der har dyreklaverance-skolen, blev uddannet hos mig for et par år siden. Ja. Hvor hun laver speciale i dyreklaverance. Ja. Ja. Så er jeg jo på sidelinjen, og selvfølgelig i hele forløbet, ikke? Og hjælper med at træne tingene. Ja. Men det er jeg er rigtig glad for, at jeg har det speciale med. Ja. Så hvis du sådan skal opsummere i nogle korte ord, hvordan vil du så sige, at din uddannelse ligesom skiller sig ud i forhold til det kæmpe marked, der er af forskellige uddannelser? Altså, der er sådan lige nogle punkter. Den har flest undervisningstimer, og jeg lægger meget vægt på personlig udvikling. Det ved jeg, der er også andre skoler, der gør. Men der er meget undervisning, fordi jeg vil have, når de er færdige med uddannelsen, så kan de med sindsro kalde sig professionelle klaverjante. Ja. Så er der evaluering efter uddannelsen. Eller ikke evaluering, supervision, gruppesupervision og individuel supervision. Ja. Der er, at man laver et speciale, så man styrker, og man netop har noget at komme ud og vise. Der er jo mange klaverjante, så man kan måske sige, men det er mig det her, det er det, jeg kan allerbedst. Ja. Mener jeg også, at jeg er den, der kræver flest klienter, fordi det ender jo med minimum 62 klienter, man skal have, inden man kan komme til eksamen. Ja. Og så det er en hård uddannelse. Altså, man skal virkelig ville det. Ja. Det skal man. Men det lyder også som en meget givende uddannelse, du har fået lavet, altså opbygget, ikke? Altså, folk kommer bagefter og siger, hold kæft, Tove, hvor har det været hårdt, mand. Ja. Men hvor er jeg glad for, at du sparker så meget til mig, han har sagt. Men fordi man får ikke lov til bare at sidde, jeg har styr på det der med min sorg, det skal du ikke tænke over. Så presser jeg folk ud i, at du er nødt til at forholde dig til den, hvis du skal være færdig. Fordi når vi også får ryddet op, så skærper vi vores kanal. Sådan er det. Jeg kan også forestille mig, at ved det, du gør det på den måde med, at du udfordrer folk til at finde en ny vej, giver det jo også dig en ny indsigtsmåde på, hvordan man kan gøre det på. Du ikke måske ikke selv har tænkt på, vel? Jeg bliver da glædelig overrasket, og jeg synes, det er fantastisk at se deres vej. Ikke? Der er også en, der har lavet klaverant karma healing. Okay. En af de elever, der blev færdig sidst. Hun er uddannet healer. Og vi gerne kombinere det, og har stor succes med det, hvor det er, man bruger karma-sizing og kigger tilbage i tidligere liv, ikke? Og healer på det undervejs. Ja. Har super resultater. Det er fantastisk. Ja. En helt anden ting. Ja. Nu har du jo efterholdt mange års erfaring, og været med i tv-programmer, og alle de her forskellige ting og sager, du efterhånden har været kastet dig ud i, som mange måske ikke tør, fordi at fjernsyn jo så kan sidestille en, som de har lyst til. Ja. Men er der nogen oplevelser, du har haft, som træder ud over de andre, hvor du siger, det var fantastisk, eller det var vildt, eller en eller anden oplevelse som, wow? Jamen, jeg har jo haft nogle fantastiske oplevelser. På alle måder. Men man kan sige, når man arbejder med de her ting, man sidder overfor en klient og arbejder, og klienterne er glade, og jeg ved, jeg kan mit kram. Men da jeg så var med i Fornemmelse for Mor, man kan sige, jeg får jo ikke sådan beviser i mit arbejde. Men i Fornemmelse for Mor her den sidste sæson, for eksempel, sidder inde i studiet og får en genstand, og får vist et billede af en skovvej. Ligger et hus på venstre hånd, der ligger et vandløb overfor. Der er et kryds her, og jeg ser fuldstændig tydeligt det billede. Og så kommer jeg kørende i bilen. Der skulle vi jo guide 10 km væk fra, ikke? Eller en radius på 10 km. Og så står det der kryds der bare og åbenbarer sig. Og jeg kunne ikke lige se vandløbet. Så jeg skyndte mig. Jeg havde sådan, det må være her. Så jeg gik ud af bilen og gik hen til huset, og så var vandløbet der. Det er sådan lidt rart at få det sådan inde i sig selv, ikke? Sådan, ja, okay. Det havde jeg ingen mulighed for at vide på nogen måde. Fordi der er jo mange, der snakker om koldlæsning, og hvad ved jeg, ikke? Det ved jeg ikke gør. Og især efter de der oplevelser, fordi at det bliver så tydeligt, ikke? Altså enten eller. Enten var der, hun døde, eller også var det ikke der, hun døde. Altså der er ikke så meget at komme efter. Og ja, det kræver mod. Ja. Altså den første sæson, jeg sagde ja til, det havde sådan, det var på, hvad hed det dengang, kanal et eller andet. Jeg tænkte, det er der ingen, der ser alligevel. Så vi hopper ud i det, og så det blev jo sådan helt, jeg blev fuldstændig overvældet over, hvor meget interesse, der så endte med at komme med det, ikke?
Men ja, jeg kan godt lide at hoppe ud af nyt. Jeg kan godt lide at lave nye ting. Ja. Og udover min skole, så har jeg også en online skole med, sammen med min mand, ikke? Ja. Hvor man kan få online kurser med video og meditation og sådan noget, ikke? Og jeg har skrevet nogle bøger og indtalt nogle CD'er og sådan noget. Jeg kan godt lide sådan lidt forskelligt, men skolen, det er sådan, det er mit hjertebarn. Og det er min studerende også. Ja. Så det er hyggeligt, når jeg kommer ud og siger, at nu er de ude på messen og snakker med dem, ikke? Men du har selvfølgelig hjemmesiden, hvor man går ind på, den står også på Sydmænd, der sidder og snakker. Godt. Har du andre steder, har du noget Facebook og noget, man også kan finde? Jeg har Facebook, der er også Clairvoyance var leder af skolen, og så Tove Kofod, ikke? Ja. Der kan man også finde mig. Og så, jamen Tove Kofod, så er der link til det hele, tove-kofod.dk. Det er sådan der, hvor jeg min Clairvoyance outet kontakt, jeg tilbyder der. Og så har jeg jo mini-workshops, hvis man tænker, om det lyder da måske lidt spændende, men jeg ved ikke rigtigt. Så har jeg sådan en 2,5 times mini-workshop, hvor vi mediterer. Jeg fortæller lige lidt om, hvad er clairvoyance. Og så prøver man bare lige et par områder af at finde ud af, gud, jeg kunne også godt. Det kunne jeg jo ikke have vidst. Og det er en rigtig hyggelig aften. Alle mulige mennesker, der kan komme der, ikke? Fantastisk. Tusind tak, for at du ville tage dig tid. En travl messe, der er jo virkelig mange mennesker gang her. Inden, ja. Og du vil komme en tur forbi og snakke lidt med os. Håber at se dig mange gange igen de kommende år. Og tak fordi I så med derude. Vi ses senere til endnu en ny interview. Vil du gøre dig mere synlig som behandler, eller har du et produkt, som verden skal kende til? Så har du nu muligheden for at markedsføre dig på Danmarks førende spirituelle online tv-station inden for sundhed og naturlige behandlingsmetoder. Derfor tilbyder GaiaTV dig nu muligheden for at købe et introabonnement for nye kunder til 995, hvor du får en 12-måneders markedsføringsperiode via GaiaTV's hjemmeside. Du kan se meget mere på gaiatv.dk.